Politiet måtte her til eftermiddag rykke talstærkt ud, da de nationale smalkampe stadigvæk på bilen kommer ind. Du har været ledig i 5 år. Jeg vil bare gerne arbejde som det er journalist. Det er 4 ugers praktik på din gamle arbejdsplads. Det her, det er Ulrik Torp. Han er faktisk en af de bedste her på bladet indtil fyringsrunden. Skal jeg bare tage ind på borgen, så? Du skal tage dig alt det andet. Der er et drab i Hvidovre. Hvorfor er der nogen, der vil likvidere en ung mand, der arbejder for det danske indrigsministerium? Du har ikke nogen historie nu. Du har spørgsmål, og dem vil du gerne stille til lederne af de nationale. Er du bange for hende? Men vi kan blive endnu stærkere. Hun er farlig for fanden. Hvor har du det fra? Fra Abdels kontor. Hvad lavede du på Indrigsministeriet? Mit arbejde. Pas på med at stirre dig blind på en konspirationsteori. Det er simpelthen for farligt. For jer, for mig, for os alle sammen. Men så kan du da det mindste gå til politiet. Og sige hvad? Jeg sagde til dig, at du skulle tage dig lidt af praktikanterne. Så mente jeg for helvede ikke, at I skulle hacke jer ind i den danske stat. Vi har et historien, og så er du pisse ligeglad. Lad være med at rende mig i røven. Jeg er ikke din ven. Jeg er ikke din far. Jeg er ikke en skid. Ulrik, lad være at skrive den historie. Det er ikke det værd.